Jeg lukker lige Minecraft ned. Nå. Det første vi skal søge på her i Google Easter Eggs. Jeg vil lige prøve at få den her. Den så har vi taget Duel af Barrel Roll. Som den første, for den er altid sådan lidt nem at finde ud af. Og så har vi en anden nem en også. TNT. Den er så ret nem at lave. YouTube. Nej. Google. Terminal. Nej, jeg skal lige tilbage der et sted. For så virker den ikke, som jeg vil have den til at virke. Sådan. Skal du gerne komme ned? Nu downloader den så alt det der, jeg godt downloader ikke. Nej, den er i gang med. Og okay, det er fordi, det er sådan en ting, man kan lave folk. S. D søger bare på, og se hvad der kommer. Om filen lucky. Kommer Wikipedia om den først. Nej. Google Gravity. Jeg skal lige Maps. Folder den sammen på. Skal lige gribe fat i den her. Bum. Search Google. In underwater. B. %. Det må man ikke have her på YouTube. Nej. E. A. V. T. TH. The. Nu kan du vist ikke være mere ikke ven. I'm feeling lucky. Hvad er det? Shift G menu. Nu kan der vist ikke være flere. Hej. Det tror jeg i hvert fald ikke på. Nå. Nå. Google. Den der.
Okay. Har jeg jeg har ikke. Jeg har nok prøvet den før med jeres. Hun har gjort det. Pranket jeg på den. Der er sådan nogen, der pranker den her. Google. Vent lige. Kom til spillet med skide pis. Filmer vi igen? Nå, okay. Det er sgu da meget godt. Jeg prøver lige at søge herinde på Google, og det er også en prank, jeg kan lave på jer. Tror jeg. Jeg laver en prank. Okay, det var sådan en prank. Og der fik jeg faktisk også lidt selv chok. Men prøv at lyde som, mere som en abe, mand. Prøv at høre. Lyder det ikke som en abe? Det var faktisk det, jeg var inde og søge på den her. På pause. Nej. Er det ikke bare den samme? Dem igen. Jeg tror egentlig ikke, jeg har mere til jer end lige det. Så ja, vi ses. Hej.